Hej og velkommen til en gamer-video. En Minecraft kalder jeg det. Og det bliver så en god en. Jeg skal lave et mega cool trick. Mega cool. Og det skal I få at se. Jeg kan gøre fra mit hår til shredder sådan. Så nu shredder det ikke mere. Jo, lidt gør det. Så skal der gå i gang med Minecraft-videoen. Åh, jeg glemte lige noget. Jeg har ikke tabt den. Jeg, da jeg vågnede i går aftet for i går, så var det, at min tand rokkede helt vildt meget, og vi vendte nedad, og den her vej af. Og så lige pludselig, så gik den vej, så vendte den vej. Og det var jeg så træt af, for jeg tog den, blup, så var den væk. Ja, så skal vi gå i gang. Ej, ikke den. Ej, det er nok. Kreativ svær. Ja, gamer-videoen. Den begynder herhen. Okay, hvor var det, jeg lukkede? Nå, det var her. Her er det, jeg skal vise med. Jeg skal lige tænke en vlog. Okay, en vlog skal jeg. Ja. Der. Det var så det. Nu skal jeg komme ind i den hotel der. Hvordan er det sket? Et menneske. Der er ikke været nogen mennesker her. Og det ser, at mennesker rører ikke herind og bliver til zombier. Og kun hvis det bliver et eller andet zombie. Så bliver det til et menneske zombie. Okay, så har jeg lige brug for noget igen herinde. Og det bliver så der. Og lige nu. Og tager et zombie. Et zombie og ligger på et dør. Okay, er I klar til at se en lille kugle? Jeg løber et hul. Det går jeg mig ned i. Og så løber jeg et hul, der er lige så dybt. Og så putter jeg zombie ned i. Her er den zombie. Og så gør jeg noget helt cool. Jeg graver den ned her. Og gør sådan noget lige så stort som en Minecraft-ting. Så lægger jeg den på blokken. Og så tager jeg den. Se, så springer den i luften. Og zombien er her i live. Er det ikke helt vildt? Den sprang i luften, og zombien er i live. Skal vi ikke lige se det igen? Se lige. Jeg tror ikke, det er den. Det er den. Åh, der røg ild ned til den for. Ja, den døde bare lige. Og der er alle mulige ting. Så skal vi lige hjem igen. Tænk dem, at jeg skal lidt. Og nu skal vi lige klare det hus, jeg boede i først.
brugte jeg i først. Det var det gamle hus. Og herinde, der var vores iler. Men dem kan man ikke løbe Minecraft. Og herinde, så kan jeg faktisk ikke huske, hvad vi havde derinde. Så, okay, så skal vi se mod andet. Og det her var så garagen. Så gik vi nogle gange op til vores høns. Men det her, det er vores hvad hed? Ja, jeg kan ikke helt huske, hvad det hed. Men her er vores høns. Det kan også være det borger. Hvad lå den zombie? Hvor er zombien? Nå, der er ikke noget. Hvor skal vi se indenfor i mit gamle hus? Min kat. Nej, du må ikke æde nogen. Kat har ingen adgang. Nej, nu har jeg ligesom dræbt min kat.
上边，可你落去的，我也要你躲挂扇子，好是你立天发绿色，我把你的看，你在那呀？那有，那个绿，那个外面躲过蛇，玩过考虑啊，不是关这个手，切破了都。我这下这面不好发现。哦，这下是 Midwest， 是落叶下手。啥子是那个女梦？哦，那老多下 Little Miss， 你看出来一别个人 Little Miss， 我这个真好看。No, little miss, come to a bagel, ma. No, yeah, there was a tag. Nah, so it's the new day. Oh, they had the ones of the candle. No, it's the beast, the who's a boy, no. Yeah, they're there. They had the who's, yeah, boy, no.They pain. Oh, it didn't leave a week and also him. Det der, det er ikke rigtigt, at det er en ægte bunkers. Det var der ikke der. Det havde mig og min storebror bare lavet, fordi det lød rigtig sejt. Og nu skal jeg bare se noget. Se den vej. Oh, hvad er der herinde? Hvad lå den?Det bunker som kan man nemt få vise. Nu er man her, og så kan man nemt vise det her hus. Og det her, det er det vi kalder en elevator. Det er faktisk.Det var det nu. Det var noget af. Det går opad. Nej, det gik noget af. Og det gik opad. Og også når man er på overlevelse, så får man, så er der heller ikke nogen luftbobler. Man kan overleve hele vejen op. Wow, så kom jeg op. Okay, lad os se. Jeg er bare langt ned. Wow.Woo! Nej, kom nu, flyv! Ah, det kunne jeg ikke. Okay, det her, det er så det hus, vi har nu. Og her spiser min hund Nuno mad. Og her er min katte. Men det, vi har bare lige lovet lidt forkert. Og her er vores fars. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det.Her er vores marsvinø. Der er heller ikke marsvinø i Minecraft. Og så her ligger min hund og sover. Og hernede, der ligger der tæppe. Og her, der skriver min far. Og det her er vores sofa-fag med vores tv. Og det her er vores spisebord. Og herinde er brændovnen.Hvis der ikke tænker, vi går her, så smider vi den derned. Og så er de væk. Og det her, det er toilettet. Hvad? Hvem har lavet lort ned i toilettet? Det er ikke mig. Her er, hvor vi bader. Og det er herinde.Der er alle mulige ting. Nu skal vi komme frem til køkkenet. Og det her køkkenet. Man lukker op døren. Og får man noget mad. Og hvad er det? Nå, det kan jeg ikke lide. Så smager man det bare herned.Nu skal jeg ud og grebe en ko, for jeg kan få noget mad.
Jeg er nemlig sulten for rødt kød. Jeg tror nemlig, at der er en nærheden. Det er min storebrors hest, og min hest er hen ved mosen. Det her er vores mose, og det her, det er min hest. Jeg fanger altid mad. Her sidder jeg på, når jeg bliver sulten. Hvor er min grønt kød? Kom nu. Sådan. Okay, hvad er der her? Ko, ko, hvor er der en ko? Se, hvis I får øje på en ko. Yes! Der var en ko. Hov, må da ikke smide mit svær. Se. Det er fordi, at det her det er et ildsvær. Se, nu har jeg rødt kød. Men, tager num. Lad os se. Jeg kan ikke spise det, fordi jeg er kreativ. Jeg er slim. Dum slim. Jeg gider bare ikke. Men jeg kan bare vise jer alt i Minecraft. Så hele vores muse. Vi ved ikke, hvor fiskene bliver af. Og alt det der. Nu lander jeg ned. Jeg er på iskrop. Underligt. Nej! Lady girl, i det hårdeste natte ned. Lady girl, nye. Okay. Ej, hvor er det bare kedeligt. Kedeligt. Hvad lå min hest? Er det jer, der har sluppet den fri? Er det jer? Nå, altså. Der sker så mange frygtelige ting i tiden. Min hest, du kan altså ikke bare slippe fri på den måde. Jeg blev bekymret. Lå du lige der for næste gang? Og det her er en stor verden. Minecraft er fyldt til. Og nu har jeg vist jer begge huse. Jamen, vi siger farvel. Eller, jeg siger farvel. Men det var så den video. Og hej, nu trykker jeg her.